Vidste du, at de fleste ulykker i kryds kunne undgås, hvis vi bruger bare 2 sekunder mere på at orientere os? Men hvad skal der til, for at vi husker det? Skal vi se en ulykke? Skal vi se blod? Eller skal vi bare se det på de sociale medier? Er du der? Er du der? Kom, hallo? Skal vi skrue op for dramaet? Måske vi skal bruge en dyb og sexet stemme. Eller skal vi vise død? Skal vi bruge humor? Skal man bruge 2 sekunder, hvis man er på en ethjulet cykel? Eller se, hvordan det påvirker familien? Vi kan også bare vise, hvordan det kan ende. Så hvad skal der til, for at du orienterer dig 2 sekunder mere i krydset?